Og grunden til, at vi gerne vil lave et projekt her, er for at samle vandet, så vi undgår at lave oversvømmelse længere inde i byen. Vi har haft en lang proces herude med beboerne, og de har været meget involveret i, hvordan parken ser ud i dag. Og de har haft et ønske om det her med at kunne mødes mange eller få. Og det har vi prøvet at imødekomme ved at lave, lavningerne håndterer ikke kun vand. De bliver også til små opholdsrum. Og udover det, så har lavningerne her forskellige typer beplantninger. Det er en lavning, hvor vandet kommer ind først. Så her skal planterne kunne tåle at stå lidt vådere end i nogle af de andre lavninger.